Hej og velkommen til B-Hop med Jonas. I dag spiller vi på Monster Jam. Jeg håber sgu ikke jeg kommer på internettet. De stod bare og tog billeder af mig. Det var vildt irriterende. Og det var bare så skød lige før. Fordi jeg lavede en video, men så glemte jeg at sige farvel. Og så nu skal jeg starte for ny, og jeg var nødt til det der et eller andet land. Jeg var i hvert fald, jeg kan ikke helt huske det. Men jeg var i hvert fald noget rigtig langt. Og så fader jeg selvfølgelig. Nå. Nej! Jeg synes AVP! Seriøst? En isbjørn, der har AVP på ryggen? Jeg vil med op. Det kunne jeg så ikke. Hvad er den? En autosniper eller sådan noget? Whatever. Nå. Nu kan jeg ikke huske, hvad emne vi snakkede om lidt. Nej. Ja, godt. Sådan der. Nej, det kan jeg faktisk ikke. Og jo, det kan godt være, at videoerne ikke bliver lige lange. Det der vil jeg godt have. Så tager jeg bare milk, hvis det er det bedste, eller. Men det kan godt være, at videoerne ikke bliver lige lange. Fordi nogle gange så glemmer jeg at sætte uret til. Ligesom før, der lavede den der video, så havde jeg glemt at sætte uret. Og så stoppede den. Og så gik det bare skød. Men jeg synes jeg klarede det helt vildt. Jeg synes før der brugte jeg jeg troede faktisk ikke at jeg troede kun jeg ville nå til der er sådan en isverden. Det var jeg i Kina, tror jeg. Ja, i Kina. Jeg troede kun jeg ville nå til Kina, men jeg nåede så til noget andet. Og jeg tror jeg kan nå længere. Det kommer an på hvor lang tid jeg bruger på de andre. Men jeg synes egentlig det gik rimelig hurtigt bare lige her i starten. Den her brugte jeg også. Den derovre, den brugte jeg helt vildt mange forsøg på. Ja, og så blev jeg bare ved med at hoppe tilbage. Det var vildt irriterende. Og hvis I undrer jer, hvorfor jeg knifer hele tiden, så det er bare, så I skal ikke tage det. I må godt skrive i kommentaren, hvis I synes, det ser forvirrende ud eller andet. Det er bare en vane, jeg har fået. Ja. Og hvis jeg også nogle gange kommer til at puste lidt, så så må I bare overleve det. Skriv i kommentaren, hvis jeg skal fikse det. Eller I godt lige kan overleve det. Jeg havde også lavet en tredje video. Nu stopper det. Jeg havde også lige, før, det var for 2 dage siden eller sådan noget. Der lavede jeg også ikke sådan en her video, der lavede jeg en B-Hop video. Men den, ej, nu kan jeg sgu ikke huske det. Jeg har ikke sådan en god hukommelse. Nu stopper det! Jo. Og så også i den der B-Hop-battle, der havde jeg min mikrofon næsten helt ind til munden. Og så kom jeg til at puste rimelig meget. Eller, jeg trækkede bare vejret. Så trækkede jeg vejret, og så kunne man bare høre det helt vildt tydeligt. Men nu har jeg taget den lidt væk fra munden, så nu kan man ikke høre det så tydeligt. No jamming allowed. Så kommer der musik. Jeg er bange, jeg gider ikke blive kørt over en monster trucken. Monster truck. Ej, hvor blev den af? Hvad? Nå. Og jeg gik ind i den. Nice. Hvorfor kan man ikke brænde af ilden? Nå. Whatever. Se, nu er vi i Kina. Eller hvad det nu er for et tegn, det der. Jeg går ikke helt op i, hvordan landene de ser ud. Ja, og hvis jeg ikke snakker så meget, nogle gange så kan det godt blive helt vildt meget tavshed. Men hvis jeg ikke snakker så meget, så er det bare fordi, jeg er bare dårlig til at lave noget og så snakke imens, eller bare snakke om et emne.
Jeg kan ikke helt få ind på nogle emner, det har jeg lidt svært ved. Men det der i den her video, så jeg synes jeg har nok flere emner at snakke om. Men det er også fordi der det er den første episode, og så skal jeg også fortælle lidt. Så fortæller jeg lidt om hvad der er sket og sådan noget. Ja. Hvad sker der lige der? Hvorfor kan jeg hader bare den her, den er bare helt vildt irriterende. Hvad? Den er også bare helt vildt lang. Mega skud. Der er kun 3,5 minutter tilbage. Jeg tror godt jeg kan nå lidt langt. Den skal jeg klare på første hug. Nej! Ja, det er ikke sket. Jeg klarer den på første hug. Ja, jeg klarer den på første hug. Jeg klarer den. Oh ja. Yeah. Det andet, det var virkelig. Det var noget der ikke galt. Pludselig så brækkede jeg benet, og så faldt jeg ned ad bakken. Så det gælder ikke. Hvad er det for en dårlig musik, mand? Sådan noget 80'er musik. Eller 60'er musik. Ja, Watchule kan vi se ved der bonus. Han synger helt dårligt. Og så synger han også bare hele tiden jam morgen eller andet mærkeligt noget. Kan ikke helt høre det for de der lyde der. Duk. Der går de der brækker der går ned. Og så bliver han også bare ved med at synge det samme hele tiden. Ej, jeg tror vi slutter episoden her. Jeg tror ikke klarer vi den. Ja! Nej! Jeg tror sgu bare vi slutter episoden her. Jeg tror ikke vi når længere. Jeg synes bare det er så sjovt at lave videoer, så jeg tror jeg laver en til lige bagefter. Ja! Jeg klarer den! Oh yeah! Den havde jeg virkelig. Den er så dårlig. Klarer den på første hug. Oj! Det havde jeg ikke lige forventet. Jeg var forventet på 10. forsøg eller andet. Men det er også fordi jeg lige har spillet den sammen med Mads fra Cubix Gaming og Jesper fra Cubix Gaming. Ja. Vi spillede sammen lige før. Så det er også, hvis jeg har også klaret den. Jeg klarede den også helt vildt hurtigt. Nej, jeg kommer hele tiden til at lave sådan noget. Så klarer man den sgu. Hvem fuck var det der slog? Hvem fuck var det der slog sådan ordentligt bøvs? Ja, nej, nu er vi i andet land. Jeg følger ikke med i landene. Den havde jeg. Den klarede jeg også sammen med en af mine venner, der hedder Magnus. I må også meget gerne tjekke Magnus' kanal ud. Det er også Magnus er en af mine venner. Hvis jeg ikke lige har sagt det. Jeg har en lidt dårlig hukommelse. I skal bare skrive MJ Gamers. Ja, hvis I lige hørte sådan ud, så er det bare mig, der har sat tid til. Jeg tror lige vi klarer den her. Det er sidste forsøg, og så skal vi stoppe. Ja, hvor er det godt. Nej! Ja, var det godt. Her slutter vi episoden. Det var Jonas fra Cubix Gaming. Hej hej.